soudé, que le ciel me tombera sur la tête et que la colle me manquera. Cut the double tap. Man, du var god. Du var ikke helt nøgen. Og så synes jeg kraftedeme godt, du kunne løbe ind i det skilt lidt hårdere. Fuck dig. Så planlægger jeg fucking næste hit. Det må ingen se på. Oh shit, det er chefen. Bjarne, hvem tager du? Jeg kører bil. Ja, det er Bjarne. Stik mig lige til Olof. Thorleif, han kan ikke tale nu. Han kører lige bil. Er jobbet klaret? Ja. Ham og Thorleif, de kidnappede mig om natten. Så bandt de mig og smed mig i bagagerummet. Først da jeg slipper ud, og så tonser jeg lige med skiltet. Så hele tiden så troede han, at det var mig, der skulle slås ihjel. Det gik Bjarne, opfra, ligesom Thorleif, han er planlagt. Bjarne? Ja? Bare fortæl mig, om jobbet det er klaret. Ja, han er død. Skyldes for chefen.